Velkommen til Ishøj Ungdom. Vi sidder her i medieværkstedet, og vi kunne godt tænke os at trylle os væk til et andet sted, hvor der måske er rimelig meget sne. Hvor har du lyst til at tage hen? Antarktis. Ja? Okay. Sejt. Men vi vil egentlig bare lige ønske jer en glædelig jul og godt nytår,